Hvad så er der alle sammen, og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på Globus, og vi skal have optaget. I kan se, vi har desværre ikke Batman med i dag. Desværre ikke, nej. Men jeg var forvalgt af, jeg vil gerne D-Rank, så... Hey, Anne. Ja, hvad? Må jeg være med til support? Selvfølgelig må du det. Er du blevet Edmund? Ja da. Tillykke. Ja, tak. Og du har lige givet mig fly, kan jeg se. Ej, tag lige det fra mig igen. Det var bare lige før, da vi lige skulle noget med nogle ting. Men hvor D-Rank er man? Han D-ranker lige der. Lige der. D-rank til gang. Ja tak. Nu D-ranker vi egentlig bare hele vejen ned. Og så tager vi det hele igen, for nu kan vi få YouTube helt faktisk over så det hele. Så er jeg i Tropic allerede. hvad der er sket med... Eller mig der bare... Nej, der D-ranker mig. Men ja, vi går i hvert fald hele vejen ned, da vi nu kan jeg jo få YouTube helt i alle ranks. Altså det, jeg har Batman til at give mig til, han er med i serien. Men også det, at jeg har fået en del flere subs, altså... Jeg mangler sådan 13 fordi et kørt, hvilket er sindssygt. Så jeg tænker egentlig lige, at vi og de ranker man i der rank. Der. Okay, nu er vi i traffic. Skal vi cut til, at vi lige har anskaffet os en YouTube? Ja, jeg skal lige de-rank igen. Yes. Ja, det er selvfølgelig det. Vi cutter det til, at vi har fået anskaffet os en YouTube. 2 sekunder. Vi får lige til at angive ham der Jaku MC, hvilket er super fedt. Tror faktisk, jeg fik 2 sat. Så kan jeg starte til dig, hvad man? Der var jeg heldig, så får jeg en look, ja. Og der fik vi lige 29 Kobe Beans. Hvad med? Det kan være, vi også kan ikke få det med der, måske. Og vi fik sådan lidt der... Ui, nice. Ah. Okay, jeg gør det som pæffer. Tusind tak. Smutter vi egentlig bare hen til vores... Hvad har lige fået claimet YouTube, når de addede os til den? Hvor var det claimet, vel? Nej, der var noget mere. Jeg tror, det var fordi folk, de har i... De har den her i... Ja, vores YouTube ligger her. Det kan være, at vi også lige kan få lavet noget. Ej, Batman, du skal ikke snakke sådan. Det kan være, at den hedder, vi måske kan få lavet noget donationsflok. Det ved jeg ikke om... Ja, det kan vi nok godt tænke. Fordi, altså, jeg kan se her, der er allerede en, der allerede lige vil give... Altså, han gav os lige 2 sæt armgear. Så ved jeg, det er jo meget godt, kan man sige, ikke? Og jeg tror faktisk også, det vil være meget sjovere nede i de her ranks nu. Da... Nu har jeg en... Altså... Større... Hvad man? Det her med. Nu har jeg jo en større mulighed for at... Og hvad hedder, lige få lidt anskaffet mig nogle ting, blandt andet. Så det er jo rigtig fedt i hvert fald. Skal vi godt til, at du bare lige har fået Admiral til den her region, eller har du gjort det nu? Jeg burde have... Jeg tror, jeg har lige sætte Iron Gear til dig, mens vi lige gør det der. Ej, mens bare man lige får gjort det der, så tænker jeg, at jeg lige går på tager nogle kits. Det kan lige prøve nogle Krogings. Skal vi så lige gå ned og tage den her? Ja, det skal prøve. Nej, det har jeg ikke. Nå. Kom med Batman. Vi kommer lidt til, at vi har det til den. Så har Batman vist forældre mig. Jeg kommer til at smage et engelsk read uden det rigget. Men det går vel nok, tænker jeg. Kan du... Har vi en økse, Batman? Eller skal vi lige hen og tage vores kits? Lad os lige gå hen og tage vores kits. Vent lige på mig. Ja. Super. Okay, nu kan vi se her. Altså... I de andre hylder, der fik man vist meget mindre. Men her der fik jeg allerede... Sådan 17 brød per gang, vi tager den. Det er jo meget godt. Men jeg tænker bare, at vi går hen og tager vores kit. Og det her, det bliver bare stadig sæson 1. Altså, vi kommer ikke til at lave noget sæson 2. Det er... Ja... Yeah, det føler jeg ikke rigtig for. Tænker jeg tager... Nu kan dyrker jo også noget, der kan bruges op. Hvilket også er meget fedt. Udforsker. Der får vi en økse i hvert fald. Der 2. Tager vi kit opdagelse. Jeg ved ikke, hvor meget mere. Okay, vi går i hvert fald lige hen i centeret og ligger der. Så går vi lige tilbage lige lidt. Godt, vi er hen i hytten igen i hvert fald. Og det sidder til ham, der var smidt af ved at blive nakket, så vi skynder os lige at lægge alle de her ting ind. Og så prøver vi lige at komme ud og hjælpe ham. Ah, nej, han bliver ikke nakket. Overlever han? Ja, jeg tager lige min kit. Hvad skal jeg tage af kits? Bare tage alle dine kits. Ja. Tænker jeg. I hvert fald. Så er der altså... Wow, man får mange kokobis der. Rejsende.
Okay. Det er også virkelig godt det her med. Ja, I kan se, I så også hvor mange poletter, jeg mit inventory næsten fyldt op med det, da jeg, efter jeg har taget kit udforsker og kit opdagelse. Men i hvert fald nu, altså efter høst, der fik vi normalt fået en stack og 18, men der var lige to der var fjernet, hvilket nok også går. Så ja, der fik vi i hvert fald lige høstet den. Kan jeg så lige den der? Ja, nu knakker ham. Okay. Du saver. Godt. Batman han har sin remed, jeg prøver til i hvert fald. Man skal ikke røre Batman, ja. Er det ikke det man siger? Jeg er bare pøren. Nå, lad os lige tage de sidste. Så skal jeg... ja, det er den der. Vi tror man har det. Ja, der har jeg. Jeg glemmer altid, at har det der ikke en troldmand. Men jeg synes heller ikke, det er så, sådan, er så nyttigt igen. Det er kun ekvivalensen og gap, synes man tager det for. Ja. Ja. Kan du måske move det der en ud? Batman? Jeg ved ikke. Så skal. Det kan vi ikke gøre bag. Okay, hvad for den der key ser du til? Ja. Wow. Jeg har to. Wow, der er mange billetter. Jeg tænker lige, at vi får et chest herind til et spil. Okay. Jeg er bare lige hurtigt ud og hjælper her. Der er lige en her, vi måske lige kan flække. Tænker jeg i hvert fald, at vi lige kan prøve. Hvor er den lækker. Oj. Han har ikke prøvet ham der. Jo. En der står han i spawn. Og jeg må nakke med noget prøvet. 4 prøvet. Det lignede bare for meget, ikke? Ja. Vi fik lige 4 prøvet, 25 kb, så nakke en. Mega fedt i hvert fald. Jeg kolder lige til at have fuld liv. Yes, nu har vi i hvert fald liv til, at vi lige kan løbe ind i hvert fald. Så. Ja, der er en der. Please, kan der ikke gå væk. Det kan ikke være meget fedt. Skal jeg sætte en hacker? Nej, det er bare, han har Iron Gear. Men han er heldigvis normalt svær. Nej, jeg døde lige ude foran siden, bare med sådan en inventory ting. Oi. Kan du lige prøve at gå og nakke ham? Nej, det der, det skete bare ikke. Åh, rip, mand. Det var alt, hvad vi havde, det der. Please, han døde. Åh, rip, mand. Ja, jeg fik noget. Jeg fik det hele. Fik du det? Kom hen til sådan. Hvor er du hen? Hvor? Jeg har ikke plads. Hvorfor går han der på mig? Lol. Okay. Okay, en der donerer til os, han vil altså gå på. Det er så meget smart. Alt kommer over mod sat i gang 1 eller sådan noget. Hvad? Okay, det der det er klart, men jeg står bare og klamer min YouTube-hytte nu. Nej, jeg kommer nu her. Sige mig dog. Hvad med han er Optimus? Hvad? Var han det? Ja, han går på mig nu i hvert fald. Det var ikke på ham. Okay, vi finder ud af, hvad jeg skal høre. Okay, han er Timmy også igen i hvert fald. Og Batman han fik lige alt det her, som jeg har på mig i hvert fald. Hvilket er super fedt. Okay. Så fik vi... Skal vi gå ned og sælge lidt, så vi bare har nogle penge? Det tænker jeg ikke, nej. Jeg har det svært. Høj, men det... De er gode svært. Hvis jeg har nogle lidt svært, må jeg mega gerne donere dem. Det kan være så fedt. Du har en fishing rod, ikke? Jo, jeg tænker, at vi tager 4 dammefløder hver, i hvert fald. Og det kan også godt være, at vi måske kan opgå der til chestroom lidt, for jeg regner med, at vi skal være her lidt tid. Okay, ham der har vi gear, så gear. Nice. Tak. Skal vi så lige lægge ind til vores samling, kan man så sige, ikke? Ja. Og I skal bare se, hvis I har nogle idéer til, hvad man skal lave her. Ja, altså. Vi har jo mange muligheder efter Batman her, appen her nu. Ja, vi kan lave en del. Men lad os bare lige hoppe ind i casino, lige få fyret de her 4 poletter. Håber, vi får nogle gode ting på dem i hvert fald, det var da lidt... en god penge i hvert fald, ikke? Jeg havde også sådan en video fra, hvor jeg, hvad hedder jeg... Var det en DC-poletter, vi fik spillet der? Hvornår var det? I min anden video herindefra, Globus. Der er nok deromkring i hvert fald. Men, er det 25.000, man skal bruge for at rank up, ikke? Ja. Jo, og vi har allerede 2.000. Og så er lige en palet tilbage. Så lad os lige forspille dem. Og så... skal vi lige gå ned og sælge en lille smule? Ja, lad os lige gøre det. Og lige sådan en stak brød, som vi har. Vi har en stak brød, er du sindssyg?
Ellers, der gør det. Jeg kan godt lide, at der er sådan en bodyguard. Ja. Okay, jeg tager... jeg tænker, at den der kiste står her, jeg går ind i nu. Det er den, hvor vi prøver til vores, den prøver vi til at prøve at slå. Åh, hvordan har vi fået to stak? Det tog jeg mit kit. Ja, okay, vi tager stak som... Vi tager 16 hver. Vi gider ikke selv det hele, så tager en halv stak der. Så lægger vi det der, for vi skal også have noget til en anden episode. I hvert fald. Og hvis vi kører nogen, så skriver til mig Discord. Nej, ikke på Discord, men TS. Vi har Death Striders. Nu tænker jeg bare lige, at vi smutter hen i træffer. Yes, så går vi bare ned i BM. Så sætter jeg efter på... Ja, det kan jeg godt. Jeg er kun lidt dårlig på. Kan du kun svare noget, hva'? Ja, jo. Mener det? Ja, hvor fint er det? Nej, kunne jeg ikke. Vi skal længere hen, da. Ja, det er fra Coco Beans. Det er kun en af dem. Der er også en hernede, hvor man... Der er sådan en grotte her. Jamen, Batman, det er det her, hvor man sælger brød. Oh. Jeg tænker, jamen hellere, jeg først er min brød. Ja, jeg har okay, brød. Okay, vi har 16 brød. Og det er gode penge, der. Okay. Hvor mange er så flere? 5.700. Og så kan man se her, hvor man kan fishing eller sådan noget. Og det er egentlig meget vel lavet. Så er det seriøst. Ja, det venter lidt. Nej, jeg er død. Jeg er død også. Nå, rip. Det var fint nok. Nej, det bliver med det. Jeg tror, vi har nok penge i prøvet i hvert fald, men jeg vil i hvert fald gerne have det over nogle episoder. Så jeg tænker lige, vi cutter til, hvis du lader videoen af. Så ses, nemlig. Så er vi her igen, og jeg vil sige mange tak for at se med den video. Husk med like, subscribe og Instagram. Og så glæder lige første juledag, eller som jeg jo tæt, når vi går nok først op anden juledag, så glæder anden juledag. Men skriv det i vores bedste gaver. Ja, skriv det, må jeg gerne skrive. Så ja, vi ses i bare næste video. Hej.